Skal I det? Ja. Og så skal du finde saksen alt, du kan. Far, hvorfor den her cykel derinde i stuen? Hvorfor det og hvorfor den? Far, kan du klippe den her? Far, mor, kan du finde saksen til tape? Det er fars spotstape. Ja, det er faktisk. Det er faktisk medicin til foden. Ja. Det er ikke nogen, du kan lege. Men jeg vil gerne bare låne det, far. Jeg vil bare låne det, far. Ja, det er godt med dig. Men jeg vil gerne bruge den til klip, far, med en sakse også. Og jeg vil også bruge den. Jeg har ikke nok video. Bella, du skal passe på, ikke? Den er også alt for høj til dig, den der. Pas på. Er den ødelagt? Ja, den er alt for høj. Er den for høj til mig? Ja. Kan du lige hoppe ned? Kom, op. Hvad har kigget den? Ja, far. Så. Så kan du godt cykle nu. Hvor gør du det fra? I fik det. Jeg er klar. Jeg er klar. Så cykler vi. Men den her bliver væk. Nej, det kan den ikke, men den cykler her. Dine ben de er for korte. Nej, de er for lange. Jeg kan ikke lægge bunden af det. Nej. Okay, den